I dag, da vi taget en tur herud til Moset Fort. Som der står over døren bag mig, så var bygningens navn oprindeligt Moset Batteri. Hovedbygningen her, kasematten, er opført i årene 1913-14. Men hvorfor vælger man egentlig at anlægge et forsvarsværk helt herude? I 1913, der var det her langt ude på landet. Det, som hæren var bange for i årene op til 1. verdenskrig, det var en tysk besættelse af København. Det var nemlig lykkedes en dansk spion i Berlin, kodenavn Z, at stjæle de tyske angrebsplaner på Danmark. Af dem fremgik det, at man ville sejle den tyske flåde op igennem Østersøen og landsætte tropper så tæt på København som muligt. Det kunne lade sig gøre i Dragørhavn ude på det sydlige Amager, i Køgehavn og så lige her ved Moset. Vanddybden bliver nemlig hurtigt dybere lige her ved Moset, så de tyske transportskibe vil kunne sejle helt tæt på kysten og landsætte tropper uden at gå på grund i det lave vand. Det her fort, det er altså bygget med et eneste formål, at forhindre en tysk landgang i Køge Bugt. I 1914 der blev truslen mod Danmark pludselig meget levende, da alle Europas stormagter blev kastet ud i en blodig krig, der skulle komme til at koste millioner af unge mænd livet. I Danmark der handlede det om for enhver pris at bevare sin neutralitet. Sammen med diplomati og en balanceret handelspolitik, der var nøglen til at bevare sin neutralitet og styrke sit forsvar. Man genindkalder derfor tidligere årgange og mobiliserer den største stående hær, Danmark nogensinde har haft i sikringsstyrken. I dag der ved vi jo godt, at det heldigvis lykkedes for Danmark at holde sig ude af krigen og bevare sin neutralitet. Men der er ingen tvivl om, at de mange 10.000 af unge danske mænd, der bliver indkaldt til hæren i 1914 og 15, de tror, at de er på vej i krig, ligesom alle andre. En af dem han skriver det sådan her. Hvem ved, om jeg måske kommer med i krigen, og om jeg også skal falde for mit fædreland? Den tanke var det også umuligt at skjule for hinanden. I mellemkrigstiden der fungerer Moset Fort fortsat som et militært anlæg. Og da Danmark bliver besat under 2. verdenskrig, der overtager tyskerne bygningerne hernede. De bygger en række trapperakker hernede foran fortet. Og efter krigen, der bruger man faktisk de trapperakker som en fangelejr, hovedsageligt for krigsforbrydere og tyske SS-folk. Det sker faktisk en gang imellem, at nogle af fangerne har held til at flygte. Det har bestemt ikke skabt tryghed i lokalområdet. Området her ved fortet, det forbliver et militært anlæg helt frem til 1969, hvor Forsvarsministeriet sælger det til Roskilde Amt. I 2006, der overtager Greve Kommune området. 2014, der åbnede man kasematten hernede som et statsanerkendt museum, der fortæller hele Danmarks historie under 1. verdenskrig.